Velkommen til Atelieret, et podcast om kunst. I dag har jeg taget Frederik Hove og Bjørn Magnussen med. Jeg går simpelthen lige at snakke om, I kender jo hinanden. Så hvor er det egentlig, I kender hinanden fra? Ja, hvor gør vi egentlig det? Sådan, altså igennem kunsten? Gennem kunstbranchen, tror jeg. Jeg tror, det er sådan noget Frederik Næblerød og Instagram. Ja, altså Ja, i hvert fald Instagram, ja. Jeg tror, jeg er fuld Bjørn sådan, hvad man siger, rejse. Sådan nogenlunde siden du startede, faktisk. Eller i hvert fald sådan, ja det er nogle år tilbage. Ja. Og så vi mødtes nogle gange ude i det virkelige liv. Til nogle åbninger og faniseringer sådan rundt omkring. Messer. Det er nok det nærme. Jeg tror, det er sådan, Ja. Ja. Altså jeg føler jo sådan, når jeg kommer ude fra branchen, at de fleste insiders, som jeg jo vil sige, I er på en eller anden måde, kender hinanden. Er kunstbranchen ikke lidt lille i Danmark, eller hvad tænker I om det? Sådan, kender alle ikke alle af de rigtige? Jo, der er nok sådan nogle grupperinger af kunstnere og kuratorer og sådan noget, der hænger ud. Men så skal man ligesom selv afgøre med sig selv, hvor meget man vil passer i det, ikke? Og tage del i det. Så man, jeg tror, jeg er sådan lidt en... Jeg kan gå ind og ud af det, ikke? Ja. Og så er der nogle andre, der hvor det er nærmest mere deres vennegrupper, ikke? Ja. Men det er også... Jeg har brug for at fordybe mig enormt meget alene. Ja. Så jeg kan heller ikke være for social. Men man er også nødt til at være social. Ja, klar. For at der sker et eller andet, ikke? Så det er sådan en balance. Jeg vil sige meget det samme, ja. Det er sådan en, altså kunstbranchen i Danmark også, vi er jo sådan lidt en andedam herhjemme i forhold til, altså det store altså i forhold til hele verden, ikke? Ja. Og det der med, at man sådan, også får, altså sådan for eksempel, du som kunstner, Bjørn, måske mere har den der også at gå ind i sig selv, og gå ind i sit arbejde og processen, hvor at det også, altså for mig er meget forbundet med at komme ud og se kunst. Altså møde mennesker, snakke med folk. Kunstnere såvel som andre samlere, gallerister, sådan ligesom søge den der, det der fællesskab, eller den der måde at få viden på, ikke? Jo. Og stille, for mig er det i hvert fald at stille min nysgerrighed på kunst, helt klart. Hvor jeg altså godt kan se det der, hvor det sådan, den der formidling er vigtig, og for kunstnerne er det mere sådan en, man skal det også, hvis man gerne vil have sit navn ud, ikke? Det bliver man nødt til, ikke? Ja, i hvert fald i dag, det er mit take på det. Det er helt klart, at man er også nødt til ligesom at komme ud og vise, sådan, fortælle om sine ting, ikke? Jo. Men jeg har virkelig også erfaret det der med, at der er heller ikke en regelbog. Altså det er det, man tror, når man er helt ny, så har man et eller andet møde med en eller anden gallerist, der fortæller, hvordan hans syn på branchen er, og så møder man andet. Og virkelig forvirrer det mere, end det gavner. Altså jeg synes faktisk, det der er gavnet allermest, det er, at man har en bevidsthed omkring branchen, bevidsthed omkring samfundet, men at man fordyber sig i sin proces, dygtiggør sig, følger sin begejstring. Og i den begejstring opstår der visdom og læring og alt muligt, man kan videreformidle gennem kunst, gennem podcast, gennem folk, man møder. Og i det format, så synes jeg faktisk ofte magnetisk, at man ender det sted, man skal være. Så man ikke går rundt og fake networker, fordi at det er sådan en idé, at nu skal jeg ud af network. Altså sådan, det fungerer ikke, for mig i hvert fald. Nej. Det fungerer, når det er introduceret. Ja. Når det er relationsbaseret, når det er det der. Så det er det gode, det gode netværk, ikke? Så i virkeligheden kan man godt finde balancen i det, og den er lidt svær i starten, fordi man tror, man skal være fucking på i starten, og ud og vise fladet overalt. Ja. Men det har ikke fungeret for mig, faktisk. Nej. Så hvad så? Nu havde du for eksempel, jeg tror det sidste uge, at vi havde en fanisering i Nordvest, hvor du havde lavet et stort mural, ikke? Ja. På dansk. Mural. Ja, vægmaleri. Ja. Og du har også Sofienholm senere i januar. Ja. Og du har også lavet noget på restaurant Udtryk. Ja, Michelin-restauranten, ja. Altså, hvordan er det så, at du ligesom vælger, hvor du egentlig vælger at udstille? Fordi der er jo stor forskel på at udstille i Nordvest og udstille på Sofienholm, tænker jeg også for en kunstsamler, ikke? Frederik? Jo, helt sikkert. Altså, jeg vil bare lige sådan helt opslugt her. Altså, Bjørn har en masse fede projekter kørende, altså, og upcoming ting og sådan noget, og det er jo det, der netop er det interessante ved at følge samtidskunsten, det er at følge den der rejse, der er, og de muligheder, man kommer til, ikke? Og opleve. Men altså helt sikkert, det er kontrastfyldt, og det er meget sådan, jeg tror i hvert fald, det vigtige er, at man laver noget, man kan se sig selv i. Altså, som man udstiller stort eller småt, så er det sådan, hvis det er noget, man føler, at det er det her, man kan komme ud med det udtryk, man har. Ja, eller og udefra set er det jo noget snobberi, men der er, men virkeligheden, det essentielle er, at
hvordan iscenesætter, altså man bruger så meget energi og følelser og sensitivitet på at skabe noget med sine hænder, hvis man gør det, som jeg gør. Det bliver nødt til at, hvad kan man sige, være i kontrast. Det bliver nødt til at passe den så bliver man nødt til at iscenesætte den energi korrekt på en eller anden måde. Og der er ikke noget rigtigt og forkert, men det er jo en fornemmelse af, at okay, det her, jeg brugte et år på en marmorskulptur, den skal nok ikke stå i en genbrugsbutik på Nørrebro. Altså sådan, det lever ikke op til den tid, jeg har brugt på det. Så det vil sige, men det er abstrakt, det der. Nå, men det er vel også bare en vigtig del af det der med at være, altså prioritere og være selektiv omkring det. Og snobberiet er vel også på en eller anden måde det, der sørger for, at der er mad på bordet. Altså sådan, fordi det er med til at opdrive, hvad kan man sige, eksklusiviteten og knapheden. Det skal koste, præcis. Eller er jeg forkert på den? Nej, det er rigtigt. Nej, det er helt rigtigt. Altså. Et maleri kan jo ikke koste 500 kroner, så kan man jo ikke leve af det. Så det er også nødt til at koste, det koster, ud fra hvor meget du producerer, og så videre. Men helt klart, det der jo, altså hvis jeg vil heller ikke kun lave vægmalerier i storbycentre, for eksempel. Så vil det for mig være ude af balance i form af, at jeg bruger 1,5 år på en marmorskulptur. Men når jeg har udstilling på Sofienholm, på Miramar, de forskellige steder, så synes jeg, det er en sindssygt nice kontrast, kunne jeg mærke det der med at give tilbage til byen, lave et projekt i Nørrebro Bycenter, hvor måske 10.000 almindelige mennesker kommer til at se det de næste mange, mange år. Ja. Så er det sygeste karma at give tilbage på den måde, fordi de der fine udstillinger, det er kun de store museumsudstillinger, der varer 4 måneder, ellers så er det jo mindre perioder, og det er ret få, der oplever det, og det er en lille klikke, der har råd til det. Ja. Så sådan balancen mellem de offentlige udsmykninger og de der high-end udstillinger er super cool, synes jeg selv. Altså, jeg kan godt lide den blanding af det folkelige og det eksklusive. Altså, det er jo netop, men det er jo netop også det, der er det interessante ved kunsten. Ja. Det er jo, at den favner bredt, ikke? Altså, du kan lave offentlige udsmykninger, som jo er bliver en del af bybilledet og en del af folks hverdag, og nogen går forbi, stopper op og kigger på det, og andre de går bare forbi det, men man har en bevidsthed om, at det er der. Ja. Og så samtidig med, at man kan lave altså mere dybdegående projekter med museale udstillinger eller galleriudstillinger, som jo også tjener et formål med, at kunsten kan blive solgt til folk, der kan tage det hjem og hænge op i deres samlinger, og ligesom andre mennesker kommer til at se det, og så går det som sådan nogle ringe i vandet, ikke? Og det bliver jo nødt til at blive købt, for at man kan lave mere. Det er jo også det, sådan man bliver nødt til at tænke. Ja. Nogle gange er det, og det er fucking abstrakt, fordi man har ofte en pris på størrelsen. Men, og det vil sige, i virkeligheden, så kan jeg bruge et år på en 90x90, og jeg kan bruge 1 sekund på samme størrelse, og det skal koste sammen. Det er sygt abstrakt, synes jeg, ikke? Altså, fordi følelsesmæssigt at bruge meget lang tid på noget, er jo, altså, man føler nærmest en del af ens sjæl, af ens barn, ikke? På en eller anden måde, ikke? Ja, hvordan ser du på de regler, Frederik? Altså det der med størrelsesforhold, for eksempel. Jamen altså nu er jeg jo, jeg er jo som primært som samler, så jeg har jo sådan et forhold til kunsten ud fra kærlighed, min egen kærlighed til den. Eller det, jeg sådan tillægger det. De konkrete kunstnere, eller jeg følger værker, der ligesom kommer, jeg køber og tager ind i min samling. Så jeg kigger jo på det ud fra sådan et, på det punkt, ikke så kommercielt, mere kærlighedsbaseret, eller hvad man kan sige, sådan følelsesmæssigt, emotionelt forhold. Men som jo, altså også som kunstformidler, og når jeg ligesom skal formidle ting til folk, så er det jo også hele tiden et eller andet sted i en dialog mellem kunst for kunstens skyld, men også er det, hvad kan folk tage til, altså hvordan kan de gribe det, og ligesom selv, jeg kan jo godt lide at få min egen generation, eller faktisk vores generation, få øjnene op for det at samle på kunst, ikke? Ja. Og synes, det er fedt at købe kunst. Det er vel også der, hvor noget som Nørrebro Bycenteret for eksempel gør det muligt. Det der med, at de kommer ud, hvor 10.000 mennesker går forbi hver dag, ser et vægmaleri af dig, Bjørn, og så kan det være, at de tager på Sofienholm, og så tænker de, nå ja, det er Bjørn. Jeg har set det før, det er det, der hænger der. Men de kan måske genkende dit formsprog på en eller anden måde. Eller ja, det er det med de der ringe i vandet, ikke? Jo. Altså sådan, den måde, den ligesom, lige pludselig er det, og lige pludselig er du et eller andet sted, hvor man slet ikke havde tænkt, hvor man ville være til at starte med, men fordi tingene bare kommer. Ja, i virkeligheden er det slet ikke så kalkuleret. I virkeligheden kommer det tilbage til begejstring. Altså, det er jo for mig det ordets begejstring. Fordi hvis jeg er begejstret for at lave Nørrebro Bycenter, eller lave et samarbejde med Netto, eller lave en udstilling i Sofienholm, uanset hvad, hvis det er min begejstring, så er det det, der er allermest autentisk for mig. Og så er det universet vil støtte mig i, på en eller anden måde. Hvor hvis jeg er kalkuleret og tænker, hvad vil de andre have? Hvad kan de lide? Hvad for nogle farver kan de lide næste år? Hvad for alle de der kalkulerede
tanker, så er det jo et uautentisk virkelighed, man skaber for sig selv. Og så er der et eller andet, der i hvert fald ikke samarbejder, er bare min erfaring. Ja. Altså, og det spændende er, folk ved kun, hvad der eksisterer. Altså, folk aner ikke, altså hjernen kan ikke regne ud, hvad man har brug for, eller hvad man synes er fedt om en uge. Altså, du kender kun det, der er nu og her, der eksisterer, du har set før. Ja. Så det vil sige, som kunstner og som skaber, skal man være sindssygt tro mod sig selv og sin begejstring. Og det er den balance, der er sindssyg. Når folk lige pludselig begynder at give mange penge for ens kunst, og der er samlere, der begynder at følge med udstillinger, så skal man stadig være tro mod sin mavefornemmelse. Ja. Fordi at hvis du begynder at please samlere, eller begynder at please museer, eller branchefolk, altså så bliver man most i sådan en eller anden grød. Altså, så det er det. Så hvis man har for meget fokus på andres regler, og andres øjne på branchen og sådan noget, så synes jeg bare, jeg oplever, at så bliver det mudret. Altså sådan, så har jeg ikke mig selv med i det. I virkeligheden vil branchen gerne have, at man går sin egen vej. De vil bare ikke erkende det, fordi de har ikke set den vej endnu. Så de kan ikke forudse, hvad det er, der vil ske. Men de vil i virkeligheden gerne have de kunstnere, der går sin egen vej. Men de vil aldrig bruge det udtryk, fornemmer jeg. Ja. Og det er sygt svært som ung kunstner at have fat i sig selv på den måde der. Altså virkelig stole på sig selv. Ja. Uanset om folk griber det eller ej. Ikke? Jo. Ja. Altså nu samler du jo med hjertet, Frederik. Ja. Jeg tænker, du har jo vel også man kan sige, kollegaer i branchen, der ligesom også samler, men som netop for eksempel går ind og tænker på, hvad er det, der er det næste trendende? Er det den her type af mytologiske kreaturer, eller er det kun kvindelige kunstnere fra Japan, eller hvad det nu end kunne være? Ja. Ikke? Altså sådan... Ja, men helt sikkert. Altså, jeg tror, der er mange, der nok har nogle... Altså, alle har nogle forskellige sådan, agendaer, eller hvad man kan sige, med det at samle, eller købe, kigge på kunst. Og ja, nogen gør det nok på sådan en måde, hvor det er specialiseret i en eller anden bestemt genre, stil, periode. Og så er det ligesom det, man dyrker, ikke? Jeg kender ikke... Altså de samlere, jeg i hvert fald kender, eller igen det der med, hvem man finder ligesom ud af, hvem man er en del af, eller hvem man hænger ud med, eller har noget til fælles med. Og de fleste af dem, jeg kender, de har også det der forhold til det, at jamen, det er en kærlighed til kunsten, mere end det er et investeringsobjekt. Altså jeg har altid i hvert fald, nu samler jeg jo primært på samtidskunst, og så samler jeg på dansk guldalderkunst. Ja. For starten, midten af 1800-tallet. Og det er jo sådan 2 yderpunkter, og det gør jeg, og det er egentlig det gør jeg, fordi det er noget, jeg godt kan lide, og så kan jeg godt lide at lave det der crossover imellem det, og blande det, og hænge det op sammen, og ja, smække det op over det hele derhjemme, ikke? Ja. Så det er sådan, det der egentlig ikke, jeg tror igen, som samler, jeg har ikke rigtig haft nogen plan med det. Der har ikke været noget, altså det er igen en hel masse veje, jeg har gået, og så er det her havnet, eller så har jeg fundet min form, ikke? Ja. Og ligesom har det der med, at jeg har nogle bestemte kunstnere, jeg følger, og så er jeg sådan meget loyal på den måde, at jeg går meget op i at sådan følge folks udstillinger, se hvad de laver, den der rejse, de er på, ikke? Meget sådan en proces. Og mit bedste tip på det er netop, at hvis man samler samtidskunst, så synes jeg ikke, man skal købe det med investering for øjet. Det vil næsten være det dummeste, fordi man kan ikke spå om, altså, hvem er den næste Picasso, altså, eller et eller andet, ikke? Det er sådan, det skal man købe med hjertet, altså, igen. Og det er igen derfor bare en ting til de unge kunstnere, der måske lytter med, at det er derfor, at der ikke er nogen grund til at lægge for meget energi i samlernes ord, branchens ord, kuratornes ord. Altså, lad være med at bekymre dig om den del. Ja, man skal bare lave det, man godt kan lide, præcis. Og bare følge, som du selv så kommer det andet. Ja. Så vil det være en naturlig del af det, at der er nogen, der ser, ham der, eller hende der, hun er meget, der sker, det er ægte det der. Der sker et eller andet, der vedkommende har fat i sig selv på en eller anden spændende måde. Det må jeg vide mere om. Ja. Men hvad så med sådan, altså den her tid, vi lever i dag? For eksempel, så har du taget en gallerist med i dag, det kan der jo på, eller en dokumentarist med i dag, som jo også er for at lave noget content, for at lave noget indhold, der ligesom kommer ud. Sådan, altså man snakker jo også meget om, at kunstnerne også i dag lever rigtig meget på de sociale medier, medmindre de ligesom er repræsenteret af en gallerist, som er dygtig til at repræsentere dem i det sociale, eller det digitale landskab, ikke? Altså det er vel også en måde, hvorpå at du gerne vil have flere, hvad kan man sige, øjenæbler på dig. Helt klart, men det bunder også ned i, at
efter jeg lavede Kunstnerkolonien, så var der en masse produktionsselskaber, der ville lave dokumentar med mig efter, hvor det bare ikke var et match. Altså, det var ikke et personligt match. Vi forstod ikke hinanden. Og jeg kunne bare mærke, at den var der ikke i maven. Men jeg vidste, at der skulle til at ske en masse spændende ting, så jeg ville rigtig gerne dokumentere noget. Det gjorde jeg så ved at finde en fyr, der hedder Tim. En ung fyr på 20 år, som havde vundet en pris, Henrik Vibskov PIK-pris, som for sit fotoprojekt, der var ret intuitivt, og begynder at følge ham. Og jeg kan bare mærke, at der er noget ved den nerve, jeg godt kan lide. Og så er jeg i Italien, i Pietrasanta, på 3. måned og skriver til ham. Og han griber det bare og kommer ned til mig. Og vi går i gang med at filme der. Og hvad der ikke er sket det sidste år, altså det er sådan helt vildt. Og det får man at se. Nu er vi i gang med at lave en film, som udkommer inden for de næste par år. Ikke? Sejt. Så jeg vidste, jeg skulle lave noget. Det skulle bare være igen med det rigtige. Ja. Fordi igen, så er jeg involveret i klippeprocessen, i hele processen. Der er ikke nogen, der hvad kan man sige, røvrender mig, eller skaber et udtryk, jeg ikke kan stå indenfor. Nej. Det var vigtigt i hvert fald for mig. Ja. Det er mega vigtigt. Altså, mega vigtigt, sådan, at det netop bliver vist, som du gerne vil vises som kunstner, ikke? At det ikke bliver... Altså selv i Kunstnerkolonien, der er det på spidsen. Altså sådan, der skal man virkelig rumme, hvor meget der bliver sorteret fra, og hvordan de fremstiller en. Det er meget... Man er meget... Så er jeg den unge nye, den ældre, den... Altså det er meget sådan kroller. Ja. Og det er okay. Det har givet kæmpe branding. For mig var det et kæmpe gennembrud at være med det der. Der er ingen tvivl. Alle de fede opgaver kom efter det program. Der er absolut ingen tvivl om det. Men jeg skal ikke lave mere af den slags tv, tror jeg, lige nu. Altså, nu har jeg valgt at gøre det selv med min ven, ikke? Ja. Så det ligesom bliver super ægte, ikke? Det giver mening. Men det er jo den der balance mellem det kommercielle. Man bliver nødt til at gøre sig selv salgsklar, eller hvad man kan kalde det. Altså, man bliver nødt til at sælge sig selv på en eller anden måde, og selvfølgelig være autentisk gennem sit udtryk, og så netop at man kan sige, fordybe sig i kunsten, og ens proces, og ens form, og alt, hvad der ligesom ligger der. Og det som jeg har forstået, der sidder de der topgallerier, som ligesom har de store navne, nogle af mine kollegaer, Torborg, Thaler, de der forskellige fantastiske kunstnere, ingen tvivl. Men det er en anden generation, føler jeg, og de har ikke engang sociale medier, jo, de her mennesker. Og det behøver de ikke, fordi de har så stærkt et samarbejde, som er så internationalt, og der er mange samlere involveret, så de kan bare underlægge sig en person, ikke? Ja. Men det hører ikke, det passer ikke ind i den nye generation, det der med at underlægge sig 100% et andet menneske. Altså det føler jeg ikke, det gør. Der er sådan en generations ADHD, ikke? I vores samfund, ikke? Altså folk har krudt i røven, folk kan selv gøre det, folk ser selv mulighederne over det hele. Så hvorfor skulle man underlægge sig 100% til et andet menneske? Det er ikke for alle, det giver mening i hvert fald i nyere tid. Overhovedet. Altså, det gjorde det nok tidligere, ikke? Det er i hvert fald et større mix nu, eller hvad man skal sige sådan, fordi altså kunstbranchen er jo, at den er svær at navigere i, sådan, der er sygt mange hatte, man skal have på, og være alt muligt, og det som du også siger, altså i dag, Niki, det skal, altså, man skal ud og sælge sig selv på en anden måde. Jeg tror sådan, eller mit syn på det er, at den der sådan gamle sådan ting med, at kunstnere, det var sådan nogen, der stod på et atelier op på et loft henne i et hjørne bag et stafli og bare malede, og var selv usynlige, men deres kunst ligesom talte deres liv eller sprog eller sådan noget. Den er væk, fordi vi lever i den tid, vi lever i, og man skal ud og bruge de der sociale medier, alle de der platforme, vise sig selv, lave tingene, uden det bliver sådan et sell-out på at det skal være sådan noget, man går ned og køber et eller andet meter-ting, at kunst bare noget et eller andet. Altså, det skal stadig have den der eksklusivitet, uden jeg vil heller ikke få det til at lyde som sådan noget snobberi, men ja, altså, fordi det skal jo stadig være noget, der er interessant for, at museer kigger på det, og så videre. Så derfor tror jeg helt sikkert, gallerister har en absolut vigtig opgave i at varetage kunstnernes interesse i forhold til museer og sådan noget, men klart, som Bjørn siger, altså, i forhold til en par generationer ældre end os, eller sådan, Tal, Torborg og så videre, så er det mere sådan end i dag, at det er op til kunstneren selv også, at komme ud og vise sig, sådan, formidle sine ting, ikke? Og især synes jeg, noget af det fedeste ved dig, Bjørn, det er jo, altså, det er så meget din proces. Altså, man laver store træskulpturer, totemagtige objekter, glas, bronze i Pietrasanta og sådan noget. Det er så meget en proces, der ligesom også er super interessant at vise, ud over det færdige resultat, ikke? Tak. Fordi det er et håndværk, der bare er kæmpestort, og det er jo netop det der med at lave kunst. Altså, hvis man skal jo lave det, fordi man elsker det godt kan lide det. Hvis man begynder at gøre det hele op i kroner og øre, så
så ville det jo ikke hænge sammen, ikke? Nej. Men altså, den der proces, og det der sådan, den der energi, du ligger i det der arbejde, den er, og det er jo det der det er fedt ved at se, ja, den der rejse fra 4-5 år siden og så til nu, ikke? Hvad der er sket, det synes jeg, det er jo det, jeg som kunstelsker synes er fedt, at følge de der kunstneres rejse. Sådan. Men det er fordi, at jeg har blod på tanden på sådan et andet niveau, fordi at jeg har en mission med det. Det handler ikke bare om et maleri for mig, eller en genstand. Overhovedet ikke. Altså, det handler om, at jeg kan se, at vi er afkoblet vores intuition i det her samfund. Så jeg kan bare se helt tydeligt, at jeg kan sætte strøm til et sted i vores samfund, som er i dvale. Ja. Og det er bare sådan, når jeg ser det så klart, så er det en mission, ikke? Og så handler det om at finde ud af, hvordan jeg skaber den mission. Så hvad er det, du håber på, at generationen ligesom vågner op af? Jeg håber på, at der er sådan en fuldstændig afkoblet åndelig fornemmelse i vores samfund. Vi er sindssygt dygtige uddannelsesmæssigt, vi er dygtige læger, vi kan blive kureret for alt muligt, vi har en stor videnskab, alt det der. Men vi er totalt afkoblet fra det åndelige. Altså, det er fordi folk forbinder det åndelige med det religiøse, med kirken, med whatever, religion. For mig har det intet med religion at gøre. For mig handler det om at fornemme, hvad vi kommer af. Og der er jeg privilegeret, fordi jeg i de kunstneriske processer får det foræret. Altså, i min proces, ved ikke at planlægge noget som helst, så er jeg så meget til stede i det, jeg er, at det ikke er en menneskelig oplevelse længere, det er en åndelig oplevelse. Så det er en oplevelse af en bevidsthed, hvor mine forfædre eksisterer, hvor energi, hvor al evolution stammer fra. Alt, altså det, der skaber naturen, det liv, det er det, vi kan skabe ud fra som væsener. Og den måde at tale om det her på, er jo det modsatte af, hvad vi lærer i systemet. I skolesystemet, og af vores forældre. Det er ikke normalt at tænke sådan. Men det er min oplevelse. Og det vil jeg gerne bidrage med. Ja. Og det er derfor, at jeg laver den her udstilling, der hedder Intuition Revolution på Sofienholm Kunsthal, som de bookede ind for 2 år siden, mens jeg havde en udstilling på Holmegård. Og missionen var at samle en gruppe, der arbejder intuitivt for at fremhæve den arbejdsmetode. Fordi at jeg synes, at der er, især de tidligere generationer, der er for meget fokus på konceptkunst, altså på kalkuleret tænkekunst. Altså, mange af de store direktører og kuratorer, de har læst så meget kunsthistorie, at de ikke kan mærke sig selv eller andre. Så de er kun i stand til at... Der er en branche, der kun er i stand til at kuratere ud fra, hvad for nogle anbefalinger man får, eller hvad man læser om, eller hvad der giver mening rationelt. Ja. Men hvad så med alle dem, der bruger sine hænder? Hvad så med håndværket? Hvad så med stenhuggerne? Hvad så med, du ved, alt det åndelige, alt det intuitive, alt det legende, det kropslige, sensitive, alt det, der ikke er plads til netop i vores skolesystem. Det er der heller ikke plads til i kunsten længere nærmest. Det er fuldstændig crazy. Altså for mig er kunsten lige præcis det fristed, hvor der er plads til legen og plads til det intuitive. Så jeg synes, der er for lidt fokus på det i vores kunstbranche. Ja. Så nu har jeg samlet en gruppe, som hedder Inge Bjørn. Det er en 100-årig væver, som lige er død. Hun har sagt ja, før hun døde, til at være med et stort abstrakt væveværk. Hun har vævet med Asger Jorn og sådan noget. Virkelig kæmpe type. Maria Koshenkova, super cool glaskunstner. Astrid Seberg, en keramisk kunstner, fantastisk kunstner. Anna Milman, min forlovede, som er musiker, en af de dygtigste klassiske sangere i landet. Har med lydværk med. Tim Bertram, fotograf og dokumentarist. Og Julius Iversen er med et blomsterværk. Og så har vi en, der hedder Jakob Sejer med, en 50-årig spastiker fra min eks-svigerfars kunstskole for udviklingshæmmede, som simpelthen tegner de mest fantastiske portrætter, som kommer til at portrættere sig selv og os, der skal deltage i udstillingen. Ja. Så det er ligesom en mission i at få udført den her måde at skabe på og være til på. Og det bliver en udstilling, det bliver en dokumentar, og det bliver en bog. Ja. Og det kommer til at blive en hel organisation i dag. Ja. Men når du hører alt det her, Frederik, hvor er interessen fra din side så i det?
Jamen, jeg synes, altså, jeg synes, det jeg finder ret interessant, er jo hele den der, altså, tankegang bag det, som du har, Bjørn. Altså, som jo, for mig har lidt nogle referencer, hvis man skal gå bagud i tiden, bliver det sådan lidt kunsthistorisk, men altså, men alting er jo, altså, alt er jo på skuldrene af hinanden, og alt bliver jo historie på et eller andet måde. Det skal bare have sin egen form, ikke? Men der er lidt den her tankegang, som surrealisterne havde det i 20'erne, især i 1930'erne, hvor vi i Danmark jo også havde surrealisme i form af en kunstnersammenslutning, der kaldte sig Linjen, som jo også var Richard Mortensen, Ejler Bunke, Gustav Munch-Petersen, Sonja Ferlov, Mancoba og så videre. Og det var jo netop den her frie tankegang. Præcis det samme som det, du beskriver, Bjørn. Altså den der sådan, tilgang til det, sådan, hvor det er mere... hvor kunsten bare er mere frit, og det er mere legende, og det er, altså... den der... Sådan, men ikke usøst. Det er det, ofte, når man siger legende, så tror jeg, det er sådan noget splat. Jamen, det er ikke faktisk sådan noget, bare mere... Nej, det er altså, ikke på sådan en, hvad skal man sige, sådan bare mindre børnetegning-agtig måde. Altså, det er bare mere spontant. Præcis. Og det synes jeg er fedt. Altså, det især specielt nu, altså, når vi lever i tider, hvor alting er så digitalt og kan laves på computer og alt sådan noget, AI og sådan nogle ting, at man netop bare går sådan mere old school til det. Altså, og mere sådan analogt. Det men især fordi, at vores verden har brug for det, fordi 70'erne, Cobra-bevægelsen, surrealisterne, alle det der, selvfølgelig har der været bevægelser før, men der var samfundet også mere frit. Der kunne du gå på friskoler, hvor du kunne så spille trommer op på et loft med høns, der løb rundt, og folk, der lå mediteret på gulvet og var på svampe. Sådan noget. Altså, det handler ikke om at være på svampe overhovedet. Det skal meget vigtigt at sige. Men der var en anden kultur, hvor i dag, det er så stramt. Det er så uddannelsesfikseret. Altså, det handler om at få 12 i alt og vide og udenadlære og seriøst miste sin intuitive åre. Altså, miste det. Altså, vi fralærer mennesker det, de har, der er allermest naturligt for os. Altså, at lege, være intuitiv, mærke, hvad vi har lyst til, være i vores instinkter, sanse. Altså, det fralærer vi. Fordi det er vigtigere, at vi opretholder et hamsterhjul, og det er vigtigere, at vi opretholder vores forældres begejstring, eller samfundets begejstring. Men hvad med din egen begejstring? Altså sådan... Så når folk kommer på udstillingen, så er det i virkeligheden det, du håber på, at folk får med? Ja, jeg er sikker på, at folk gennem den her dokumentar især, ser, hvordan at man kan skabe ud fra ingenting. Ud fra det, der eksisterer. Og det vil jeg ikke sige er vist så tydeligt på film nogensinde i kunsthistorien. Altså sådan. Det er meget ekstremt. Altså. Det er alt fra marmor til guldringen, til malerier, til træ, til glas, til bronze. Det er alle materialer. Det er alle naturens materialer, som jeg skaber ud fra, uden nogen form for plan, eller uden nogen form for håndværksmæssig baggrund, ved bare at være det. Og det er en vigtig, det synes jeg er en vigtig mission. Altså sådan. Ja. Nu har jeg et andet spørgsmål faktisk til dig, Frederik, i forhold til det. Sådan, bliver man som samler bekymret for diversitet i alle materialerne, eller bliver man begejstret? Og jeg ved godt, det er forskelligt afhængig af, hvem man er. Ja, altså for mig er det en begejstring, helt klart. Altså, jeg har altid altså, dyrket meget sådan håndværket i det, eller sådan altså det med at arbejde med materialerne, og bare sådan ligesom altså filtrere det ud, at altså marmor er ikke bare marmor, og støbe bronze er ikke bare bronze, det er der er nogle processer og sådan bagud i tid også, altså hvad har det her haft et formål i, altså med marmor, hvordan man har brugt den helt tilbage i antikken og arbejdet med den som materiale til at bygge med, og det håndværk der ligger i det, så helt klart for mig det er en kæmpe begejstring, altså og jeg synes kun det er fedt, at man at kunstnere også har, altså at der er den der nysgerrighed for det, og man tør at springe ud i noget, man ikke er nødvendigvis har en plan med fra start af, eller er kender materialet, altså, fordi jeg ser ikke, der skal ikke være nogen begrænsninger, der er kun muligheder. Ja, altså, præcis. Og det er det, man skal dyrke, altså, så hvis man arbejder med keramik for eksempel,
Altså, der er ikke nogen, der lærer at lave keramik ud fra at læse en eller anden håndbog om det. Lige det er bare at gå til det og eksperimentere med det, og hvis man har nogle rammer for at kan gøre det, altså et sted med ovn og glasur og alle de der ting, fordi det er heller ikke noget billigt at arbejde med, men man lærer det kun ved at gøre det. Altså, Præcis. Og så kommer der noget interessant ud af det derfra, ja. Cool. Bjørn, du har taget noget med i dag. Yes. Jeg har taget min forlovelsesring med, Nå ja. som jeg går med hver dag, som jeg har friet til Anna med her på en bakketop her. Det er også med i dokumentaren. Ja. Jeg laver rullefald og Prøv lige at frier få til den hende. helt frem i kameraet. Hvor er kameraet her? Vi kan også sende den rundt. Ja, genialt. Den har jeg selv lavet. Ja. Og så i samarbejde med min ven Kalle Hold, som er guldsmed, som har støbt den for mig og sat diamanter i og sådan noget. Men den har jeg formet med mine hænder ud af voks, ikke? Så det er præcis man laver samme en tilgang, marmorskulptur. Hey. Fuldstændig samme. Altså, fuldstændig samme udgangspunkt. Bare mikro, i stedet for kæmpe, i stedet for 12 meter. Altså, ja. Så prøv at tage os igennem det. Altså sådan helt fra på begyndelsen i virkeligheden. Jamen det er jo i virkeligheden bare at få materialet i hånden, og så handler det om, så er hele præmissen, det handler om ikke at dømme, men at gøre. Altså det vil sige, vi er nærmest uddannet, vi er indoktrineret til at tro, at vi skal dømme alt hele tiden. Og det er jo noget i vores, jeg tror også, det er noget fra tidligere gammel tid, at vi noget for at holde gruppen sikker, og hvem stikker ud, hvem gør ikke, og sådan noget. Jeg tror også, der er noget der, men hvis man kan øve sig i ikke at dømme, men i virkeligheden gøre meget mere end at dømme, og så dømme det, eller vurdere det meget længere frem i processen. Ja. Så det vil sige, finde frem til det der, sidde i sandkassen som 4-årig, og bare gøre. Og så selvfølgelig er jeg jo efterhånden et voksen menneske, så, og har en karriere, så man er nødt til at sige, hvad for en ramme skal der på, skal den laves i guld? Altså man er nødt til at vurdere det længere frem. Det er ikke så relevant. Det handler bare om ikke at dømme og gøre, og det vil sige, selv i processen, hvis jeg sidder og laver en skulptur, hvis jeg laver et maleri, så har jeg lagt mærke til, og jeg er jo rimelig dygtig til det her efterhånden, men så har jeg lagt mærke til, at jeg får en indskydelse, altså intuition er ligesom den første impuls før tanken. Det er før tankerne, det er hurtigere end dine tanker. Det er den første reaktion. Det føles som om, ligesom at der står en tiger foran dig, og så løber du. Du står ikke og tænker, hvad skal jeg? Altså, du løber. Det er den impuls, som du kan bruge i kunsten. Så de første impulser kan være, når lilla er blå, skal jeg bruge. Så når jeg sætter mig ned 2 sekunder efter, så tænker jeg, at det kunne også være flot med gul. Du ved, ikke? Men det er min fucking hjerne, der siger, at det kunne være flot med gul. Det er ikke min intuition. Så sletter jeg tanken om at lave noget med gul, selvom jeg faktisk har lyst til at lave gul nu. Og så går jeg med den første indskydelse, som er lilla og blå. Og det er det, der er teknikken. Det er hele tiden at skabe, om du skaber en monument på 12 meter, 100 meter eller 2 meter, decideret gøre, i stedet for at dømme, og gå med de første impulser hele tiden. Så kommer magien. Altså, så får det et udtryk af et træ, der står. Og du kan ikke dømme et træ. Du kan ikke stå og sige, det er et grimt træ. Altså sådan, det er der ikke noget, der hedder. Det træ er et træ. Det er der bare. Det gror. Det har ikke svært ved at gro. Det gror. Det står bare og gror og hygger sig. Det udtryk, det er det handler om. At bare være, som naturen er. Ja. I virkeligheden. Og det er en uendelig skaberkraft, der er der. I virkeligheden, ikke? Ja. Så det er sådan en her kommer til, eller whatever. Ja. Så derfor behøver man ikke, så derfor, hvis jeg brugt en skitse, så vil det flække mit nu fuldstændig. Fordi hvis jeg laver en skitse nu, så er jeg jo begejstret for den skitse. Så hvis jeg prøver at gentage det i morgen, det er jo fysisk umuligt. Jeg er jo et helt andet sted i morgen. Energien er på en anden måde. Det er nogle andre ting, der er rundt om mig. Det vil sige, jeg kan slet ikke ramme den skitse. Den skitse eksisterer ikke længere. Det var der jo. Så jeg kan kun tage udgangspunkt i det, der er lige nu og her. Så det er min metode, ikke? Ja. Men laver du sådan, altså skitser, men ikke skitser på værker, men bare skitser som en, du ved... Fucking mange. Nu sidder jeg og tegner og laver, du ved... Altså, jeg laver ikke andet. Nej. Altså, jeg tegner sindssygt meget. Er jeg begyndt på de sidste par år. Altså, hver dag. 2-3 gange om dagen. Dagbog. Altså, men det er mere værker jo, end det skitser nærmest. Ja. Altså, så er det mere på mine udstillinger i smukke rammer og sådan noget. Altså, det er... Men det er aldrig noget, man ser en version af. Det er aldrig, man kan aldrig finde... Det er ikke et forstudie til noget. Det er aldrig et forstudie. Det er et værk. En miniværk. Men dem laver jeg altså tusinder af. Altså, jeg laver rigtig, rigtig mange hver dag. Tegner hele tiden.
blyant, kuglepen, farver. Ja, du har vel også, du har delt nogle af dem på din Instagram. Jeg begynder at dele lidt nu faktisk, fordi jeg synes, det skal op. Det er op. ret interessant, fordi det er jo sådan meget, det er jo den der lige nu og her. Altså sådan, det er jo kunsten i sin reneste form, ikke? Det er altså det. Sådan, ligesom, altså, mit take på min, den del af, eller min interesse for den danske guldalder også, det er egentlig ikke så meget de der store færdigværker, det er mere de der små tegninger, hvor man bare sidder ude i landskabet og bare tegnet studier af små blade eller træer, eller altså bare sådan, det er kunsten i sin reneste form, ikke? Præcis. Altså, så det er ret fedt, du også gør det, men gør det uden at have den der, at det skal være et forstudie eller en skitse til noget sådan helt konkret. Altså, men de alligevel bliver til noget, når du så laver dine store værker, ikke? Det er det. Og det er jo at holde mit udtryk ved lige også hele tiden, ikke? Ja. Nå, men det er jeg helt enig. Det er en meget rå nerve i det der med en blyant og en tegning. Ja. Altså at sidde og dagdrømme. Det er det vildeste, det er noget af det reneste. Ja. Helt enig. Fordi der er ikke nogen... der er slet ikke noget resultatbaseret over det. Altså, det er bare et udtryk. Ja, lige præcis. Det er super fedt. Altså, ja. Men det tror jeg, vi alle sammen godt kender, fordi dengang man sad i skolen og skulle skrive noget i et hæfte, og så endte man med at sidde og tegne i det i stedet for. Præcis. Ja. Så det var ligesom sådan, det var meget nemmere. Og det er det. Også, så lige pludselig har man tegnet i sådan en helt kladehæfte, eller sådan en stilehæfte, eller hvad det hedder. Ja. Hvor der var en lærer, der havde forventet, der stod noget konkret i. Det har jeg i hvert fald gjort meget. Jeg havde sådan en basketordning. Jeg kunne gå ud og spille basketball præcis når jeg ville. Ja, fedt. Fordi jeg forstyrrede så meget. Jeg kunne spille basket. Om der stod og spille basket alene altid. Indtil jeg kom på sådan en specialskole. Ja. Men der var folk kriminelle. Så det var heller ikke fedt. Men det er vel egentlig bare tilbage til det der med, at kunsten jo så er et åbent rum, eller hvad man skal sige, et sted, hvor alle kan... Der er plads til alle, ikke? Der er højt til loftet. Altså, det skal der i hvert fald... Og det er det, der skal være. Det er det. Og der er din indflydelse jo vigtig, som en yngre samler. At du siger de ting, det er jo meget, meget vigtigt for branchen. Jamen, det er jeg glad for, du siger. Altså, det er sådan, der skal ligesom være det der frirum et eller andet sted i det, sådan, hvor at, det skal tages seriøst, at det skal tages seriøst, og sådan, man skal arbejde, hvis man gerne vil opnå noget med det, skal man have en tilgang til det, som synes jeg stadig vil sige er seriøst, men den skal ikke overlappe på den der energi af at kunst skal skabes, så det skal være sådan ikke frihed, men frirum i det, sådan at det bare kommer, ikke? Jamen, det er bare sådan et, skulle vi sidde og gå i skole i 20 år og læse og indstudere og miste os selv mere og mere i den der kunstnerisk gnist, og så skal vi også have en kunstnerisk branche, hvor at du skal læse 2 romaner for at forstå et eller andet, der hænger på en væg. Altså, jeg kan slet ikke begribe det. Altså, men der er tingene jo også ændret så meget i dag, kan man sige. I gamle dage, der tror jeg, når man gik på Kunstakademiet, så havde man jo en undervisning, der var mere sådan penslet ud i tegneundervisning. Du skulle sidde og lave alle de her krokitegninger, og man havde nogle professorer, der sådan meget... Altså, man blev målt og varet meget sådan på tingene, hvor i dag er der jo ikke rigtig nogen sådan retningslinje. Altså, jeg kender mange yngre kunstnere på akademiet, også især her i København, inde på Charlottenborg. Og jeg kan nogle gange godt undre mig lidt ved det der med, at når du er færdiguddannet, hvad er det, man går der i 6 år eller sådan noget? Ja, 5-6 år. Når du er færdig, så er du uddannet kunstner i et eller andet, du kan være billedkunstner, du kan være whatever, ikke? Medie, der er mange linjer, det er også ligegyldigt. Men det er mere den der, så skal du ud i virkeligheden. Og du er ikke rigtig klædt på inden til at møde den her etablerede kunstbranche, som jo er vitterligt gallerister, samlere, kuratorer, museer, alt muligt, der hele tiden står på vippen af, at det der, hvem er den næste? Altså, hvem kommer med et eller andet, vi kan putte ind i vores galleri, eller putte ind på et museum og sige, det her, det er det nye, det er det helt store, ikke? Ja. Og igen er det en ramme, igen er det noget, der holder folk fast, altså giver folk tryghed, at om så har folk været på akademiet. Altså, det vil sige, det bedste råd, jeg kan give alle samlere, gallerister, whatever, kig mod specialskolerne, kig mod ghettoerne, kig mod... du ved, de sære steder, altså de anderledes steder, altså der, hvor folk leger og tænker på en anden måde. Altså sådan, nogle af de mest fantastisk kreative mennesker, jeg har mødt i mit liv, det har været på en økologisk produktionsskole på Nørrebro. Altså sådan, det har været
på en eller anden specialskole. Altså, der findes nogle vilde typer derude. Altså sådan, så der er et eller andet... der er for meget fokus på det der skole igen, at det skal måle. Så har du været 5-6 år der, så må det betyde, at du kan et eller andet. Altså sådan, det der... Altså, jeg synes i hvert fald bare, fra kunstens side af, at man uden at hænge kunstakademierne ud, men at man har den der, man også ligesom ikke pakker ind, men man ligesom, altså de kunstnere, der bliver uddannet, også har får noget med sig i rygsækken om, hvordan man skal agere, når man kommer ud, fordi man skal ikke, altså man skal finde en gallerist, man godt vil samarbejde med, fordi man har en god kemi igen, og det fungerer mellem, og hele det der professionelle samarbejde, det spiller. Men der er jo mange, der kommer ud og er sådan, okay, hvor skal vi have et atelier henne? Hvor, altså, og der er ikke, altså Charlottenborg er fede lokaler, men når du kommer ud i virkeligheden, så er altså lokaler og så videre, i hvert fald her i København, det er jo sindssygt svært at finde noget, der ikke koster 1 milliard, og ikke ligger nede i en kælder. Det er jo det fede ved ikke at gå så meget i skole. Det er, så går man altså ud i virkeligheden fra day one, og finder ud af, at du skal finde ud af at tjene penge, du skal finde ud af at invitere dem, du skal, altså, det har jeg lært fra starten af. Altså, du ved, jeg havde en første udstilling i min hestestald på Bredegade. Jeg havde et smykkebrand der. Jeg solgte smykker for at kunne betale det. Jeg inviterede alt og alle, altså, og lavede min første udstilling der, og så mødte jeg Jens Peter Brask og kom i gang der. Men ellers så har jeg jo bare lært ved at gøre en masse. Og jeg tror i virkeligheden ikke, det er så sundt, det der med at føle sig for sikker. Altså, jeg tror, det er meget godt at have hånden på hvad hedder det? Kogepladen nogle gange, ikke? Hvor man skal mærke sig selv, ikke? Ja. Altså, med eksekvere. Men det er jo forskelligt. Der er jo ikke noget, der er rigtigt og forkert. Vi skal bare ikke have en branche, der blåstempler akademierne for hurtigt, eller tror, at det er det rigtige. Altså, sådan, det nytter ikke noget. Altså, sådan, og der synes jeg, vi skal inspirere os mere for musikbranchen. Altså, du ved, mange af de største bands, altså, de har mødtes på en efterskole og været stive, og så har de lavet noget god musik og hygget sig, og så er det noget, der folk kan bruge til noget. Og der er sådan en folkelig ting i musikbranchen, jeg elsker rigtig meget, som jeg godt synes, vi kan blive inspireret lidt af i vores branche. Altså, jeg mener godt, at man både kan holde det eksklusivt og guddommeligt og dyrt, og hvis man vil alt det der, men stadig hvad kan man sige, lære folk at mærke, i stedet for at tænke. Altså, alt det der med blåstempling, det er jo også for at ligesom vi har ikke kun den tid, vi har til rådighed. Der er så mange kunstnere, der er så meget indhold derude, der er så mange forskellige værker, afhængig af, hvem man også er, hvor meget man producerer. Ikke? Det er jo på en eller anden måde et filter, for at simplificere det hele og gøre det nemt at finde ud af, okay, der er nogen, der ser noget her, også hvis man ikke ved noget om det. Lad os tage en som mig, for eksempel. Jeg ved ikke specielt meget om kunst. Jeg er ny i branchen. Grunden til, at gallerierne eller museerne også er spændende for mig, det er fordi, så tænker jeg, okay, der er nogen, der ved noget, jeg måske ikke gør. På en eller anden måde. Selvfølgelig kan jeg har også værker derhjemme af kunst, jeg bare elsker. Fordi jeg bare synes, det er enormt smukt. Men hvis det også er det der med sådan, jeg går ud og køber noget, fordi jeg tænker, der er noget ekstra. Der er noget, jeg kan se det nu, måske. Der er noget, jeg ikke helt forstår. Der er en tankegang eller en metodik, som jeg stadigvæk mangler at lære. Men udgangspunktet er vel stadig, at du elsker det, eller synes, det er fedt. Så du, altså fordi, du lytter vel heller ikke til musik, fordi dine venner synes, det er fedt. Gør du det? Nej, det men man også kan godt okay, hvis du gør. Altså sådan på den der måde. Det kan godt være, at jeg hører en af mine kammerater sige, den her kunstner har lavet det her vildt fede nummer. Det kan godt være, at jeg lige lytter til det. Måske lige prøve at finde ud af, hvad er det ved det her nummer. Men altså lad os sige, at jeg for eksempel finder ud af, at jeg vil gerne have et Bjørn Magnussen-værk. Så vil jeg jo også kigge på de værker, der er til rådighed, og så vil jeg sige, okay, inden for min prisklasse, hvad for et værk synes jeg er mest spændende, flottest, hvordan man nu skal fortælle om det, ikke? Men det er stadig sådan den der proces med, at der er en kuratering. Det er jo også derfor, at gallerier kuraterer værker. Ligesom du i virkeligheden også gør på Sofienholm. Selvfølgelig. Det er jo et filter, fordi der er så meget. Selvfølgelig, for at skabe en rød tråd. Ja. Jeg er helt med. Men det er jo skabende, altså det er jo en historiefortælling, ikke? Eller sådan, altså... Men bare lige hurtigt, men jeg tror ikke, at du vil lytte til noget musik, du synes var rædselsfuldt, og så læser du om bandet, og så tænker jeg, de lyder sgu som nogle fede gutter, og så tænker jeg, nu er det kæft, det er fedt, det der. Nej. Vil det ændre sig så drastisk i dig? Det vil ikke ændre sig så drastisk, men kender I det der med, at det kan vokse på en? Ja, jeg siger ikke lige præcis det nummer. Det har du helt ret i. Ja. Altså, der er meget kunst, der kan vokse på en, det er rigtigt. Det er helt klart, altså det der med, at det kan vokse i takt med, men det er jo der, jeg synes også, noget af det fedeste, det er, når man ikke nødvendigvis, altså jeg kan også godt lide at stå og kigge på noget, altså om det er billedkunst, eller stå og kigge på
på et kunstværk, eller høre noget musik, og så bare være sådan der, det er det spot on, det rammer lige hjertekuglen, og det flyver rundt i kroppen, og man bliver helt høj på det. Altså, det der med at blive høj på kunst, det er jo det, jeg altid søger i min jagt, når jeg er ude og kigge på kunst, det er at få det der kick. Omvendt vil jeg så sige, der er også noget ret smukt ved, at ting også, fordi det må også godt trykke lidt på nogle knapper, altså et andet sted. Det skal ikke bare være sådan noget, og det er skide flot, og det vil passe perfekt over sofaen og gardinerne, alt det der slet ikke. Der må godt være noget i værket, der må godt være noget, der stiller spørgsmål, noget, hvor man bliver ved med at kan gå til det, ikke? Men der er stadig, jeg mener bare, der er stadig, selv i det værk, du snakker om der, er der stadig et intuitivt kick på en eller anden måde. Der er stadig et eller andet, der var et eller andet. Du er stadig draget af det på et eller andet plan. Ja. Om du så tænker, at du bliver provokeret af det, eller det vokser på dig. Der er stadig et kick på en eller anden måde. Ja, det er bare en impuls, en intuitiv hvor du draget. Altså, du ved... Men det er det der med, når man ser ting første gang. Så for eksempel, jeg har det sådan... Altså, jeg kan sagtens følge din tankegang, ikke, i det der med... så kigger jeg på et værk, uden at kigge på navnet. Så er jeg bare sådan, okay, det er fedt. Hvad er det her? Så kigger jeg på navnet bagefter, så kan jeg sige, Gud, er det ham, er det hende? Det navn har jeg hørt før. Det kan også være bare sådan lidt, Bjørn Magnussen, hvem fanden er han? Ham har jeg aldrig hørt om før, men jeg synes, det er fedt. Og så tjekker man op på det, ikke? Så begynder hele den der, du ved, ind på Instagram, og sådan, okay, og så begynder man at scrolle i det, ikke? Men det fucker med det fucker med en, at man ved, hvad for et navn det er. Der er jo nogen, ved ikke godt selv, der er nogle navn, der er godtaget. Okay, Julian Snabel, så er det fedt. Jamen, det er jo sådan, at det med alting, ikke? Altså, så er der jo den der, så snart man har navnet før værket, ikke? Så kan det have den der indflydelse, helt klart, at man er sådan lidt, det er jo den og den og den, ikke? Men jeg også tror... hvor meget navne kan fuck værker op. Altså, jeg kan huske, jeg så et værk på SMK, jeg synes, det var helt vildt spændende, en træskulptur, som var fantastisk, indtil jeg læste, der stod pige med flætninger. Så døde den fuldstændig for mig. Så kunne jeg godt se, at det var en pige med flætninger. Og så gav det mig 0 og niks. Okay. Fordi at det blev for defineret. Ja. Altså, det er bare spændende, det der. Altså, det lyder som en Erik Thomsen-skulptur, eller sådan noget lignende, du har set. Jeg ved det ikke, jeg tror, det er sådan noget. Det lyder i hvert fald meget sådan... Men det er bare, der er nogle værker, det er også en spændende snak i sig selv, det der med hvordan man bruger, man bruger ord til at understøtte værker, og lade det være åbent for folk. Ja. Ikke oversælge og alt muligt. Jeg synes i hvert fald, at det du siger der også, altså med at, hvis jeg bliver mødt sådan her, det er sket nogle gange før, at der er nogen, der kommer og siger til mig, Frederik, du skal se på det her værk, fordi det er for sindssygt, eller den her kunstner, for det bliver det næste store et eller andet, så får jeg nærmere sådan en, så bakker jeg lidt af for det, fordi når jeg får det stoppet ned i halsen, som det skal jeg se, så er det ikke længere min sådan egen tilgang til det, så bliver det sådan en, okay, så er det pres, eller hvad man skal sige, ikke? Men hvis det er en samtale, vi har, altså sådan en dialog om, okay, det her, det er interessant, eller hvad er det, der gør, så har det en helt anden åbning, og det er jo det, der er det fedeste ved kunst igen, synes jeg, det er jo den der formidling af det, at man kan tale om det i et forum, og kan diskutere kunsten, og hvad er det, der er spændende ved det. Og nogle gange skal man også bare se det. Altså, gå ud og se, altså det bedste, man kan gøre med kunst, det er at gå ud og se det. Altså dukke op til de her udstillinger, faniseringer, museer, gallerier, whatever, offentlige steder. Altså ud og se kunst, fordi det lever på en helt anden måde end bare en telefon, ikke? Men... Og det er spændende, det der, du nævner med eksponering, ikke? Fordi det er netop det der, altså sådan... Det er en af de mest komplekse, hvis man ser på det sådan forretningsmæssigt, ikke? Det er en af de mest komplekse virksomhedsformer overhovedet at være kunstner. Altså virkeligheden er det. Fordi hvis du har et smykkebrand, hvis du sælger røde pølser, whatever, så kan du bare fyre af med promoveringer. Du kan køre rundt, råbe og skrige til Gud hver mand for at sælge dine røde pølser, ikke? Men som kunstner, du skal både kunne leve af det, men du skal også holde igen. Du må ikke råbe og skrige for meget. Du må ikke, du skal møde de rigtige. Der er alle mulige mærkelige regler, ikke? Og systemer, som man skal i virkeligheden lade være med at se som regler, men en fornemmelse for. Det er mere en fornemmelse, som man skal træne, tror jeg, ikke? Men det er ret spændende det der med, du ved, hvordan man brander sig selv, ikke? Helt klart. Altså sådan, at hele min forretning er bygget op på, at folk henvender sig til mig i virkeligheden. At jeg går ikke ud og siger, nu er der tilbud i weekenden, eller du kan få et billigere, eller altså, det kunne jeg ikke drømme om. Og hvis du gjorde det, så ville det jo netop bare styrt fuldstændig sammen. Hvis du smed sådan en Instagram-story op, hvor der bare stod 50% på alle værker på mit seneste opslag, jamen, så ville hele den der identitet falde, så ville det falde fra hinanden, fordi, og det er jo det der med, at det er så... at det stadigvæk er, altså kunst er sådan en, det er sådan en vægtskål, det er sådan en balancepunkt, hvor du må ikke være for meget til en eller anden side. Det skal være eksklusivt, det skal være
være unikt, det skal være noget, der ikke bare lige er noget, du får. Ja. Ligesom hvis du går ned i et eller andet supermarked og hiver ned fra hylderne, men samtidig skal du også være ydmyg og være sådan, det må heller ikke blive for... Men netop fordi det er unikt, så det er jo fordi, der ikke er flere af det. Ja. Der er et unikt piece, så hvorfor skulle man gå ud og sige, at nogen kunne få 50% af det? Det giver ikke nogen mening. Jamen, det er det. Altså, det er jo, men det er det, der er så mange regler i kunstverdenen, ikke? Altså, det er en fornemmelse, man skal have. Helt klart, det er en fornemmelse, man skal have. Det må blive en helt anden episode. Det er en hel snak i sig selv. Det er spændende snak, det der. Men så er det jo så også fedt, at man kan lave værker i editioner. Altså, at man kan lave kunst, hvor at det er jo stadig, om det whatever, litografiske tryk, eller skulptur eller en oplag, fordi så kan du også få det ud til et publikum, hvor man kan få rigtig meget god kunst til nogle lidt mindre penge, end at købe unika-værker, og hvor jeg sådan stadigvæk, håndværket er lige så meget i orden. Altså, det er ikke dårligere, bare fordi der er lavet 10 af dem, eller 50 af dem, eller whatever, tværtimod, ikke? Altså, så er det sådan... Så det er jo det der med, at der skal være, der kunst skal være for alle, der gider at åbne sig for det, ikke? Og det er jo det, der er en gave ved at have kunst i vores liv, især som... Er du blevet sponsoreret til det, eller? Nej, jeg ved godt, det er totalt dårligt. Jeg stod bare derhjemme, og så var jeg sådan, hvad fanden skal jeg på? Og så havde jeg sådan en... den her går jeg altid med, men så var jeg sådan, jeg har kun lyst til den her på lige nu. Jamen, jeg kender godt de der gutter, du var meget... Men det er fordi min kærestes kusines kæreste ejer i Snor. Okay. Kasper, som er en god dreng, ikke? Så jeg er på ingen måde sponsoreret, men jeg vil gerne støtte folk, der laver noget fedt, ikke? Men jeg kan godt se, at jeg ligner sådan en reklamesøjle. Ej, det er du velkommen til, Frederik. Det er helt okay. Jeg holder meget af det, de laver. Jeg synes, det er fedt. Ja. Og igen, tøj, der ikke bare er... okay, det er sådan en helt anden snak, og begynder at snakke om masseproduktion i Asien og sådan noget, ikke? Men bare holde det dansk, ikke? Ja. På sådan en... Vi skal til at runde af. Og det er det fede ved kunsten. Det er det der med, at det er unika. Det er det, jeg elskede ved i forhold til at lave smykker til nu. Bare smykker. Det var også eksklusive smykker, men det var et helt lager, ikke? Man skulle producere. Jeg elsker det der med, at det er et værk. Og så er det højere pris selvfølgelig, men det er fedt, mand. Forstår jeg godt. Vi skal til at runde af. Ja. Men et sidste spørgsmål til jer begge to i virkeligheden. Hvad er en ting, som I tror på, som ingen andre tror på i branchen? Start med Frederik her. En ting, som... Prøv lige at sige det igen. En ting, som du tror på, men som ingen andre tror på i branchen. Det kan være sådan en måde at samle kunst. Det kan være en måde at udvælge de kunster, man går op i. Det kan være, hvor man... Jamen, jeg tror, for mig lige nu, og hvor jeg står, og nogle projekter, jeg også har gang i for 2026 og så videre, så er det at være ung og samle dansk guldalder. Selvom jeg fylder 30 år lige rundt om hjørnet her i januar, så synes jeg stadig, vi er unge. men det der, være ung og så samle på dansk guldalderkunst, for det er der sgu ikke rigtig så mange andre, der gør. Jeg kender i hvert fald ikke så mange. Så hvis der sidder nogen derude, der gør det, så skal de bare sige hep ind på Instagram. Hvis jeg har en Lundby derhjemme, så... Hvis jeg har en Lundby derhjemme, ja. Jeg skal kuratere bare lige kort. Jeg skal også kuratere en stor gruppeudstilling på et galleri, der hedder Albert Contemporary, til marts måned, hvor jeg har samlet et hold af kunstnere, der så skal lave et værk hver, som er en egen fortolkning af Johan Thomas Lundby-maleri, der hedder Dansk Kyst ved Roskilde Fjord. Og det er sgu meget sjovt at sætte folk, der kommer fra en helt anden verden og arbejder med 400 forskellige materialer også, til at sige, kig på det her. Men der er ikke nogen regler for, hvordan de går til det. Altså, du må lave lige, hvad du har lyst til. Bare forhold dig til værket, ikke? Så det skal ikke ligne det. Det er på helst ikke. Altså, det skal ligesom bare være ens egen tilgang til det her. Men det vil jeg sige, altså, guldalder og så ung, altså, det tror jeg, det kan man godt gøre, uden det bliver sådan helt gammeldags og højere akademisk. Man kan godt mixe posen kunst i alle mulige forskellige tidsalder. Prøv at høre, om du har et barokmaleri fra 1500-tallet, smæk det op ved siden af et Frederik Næblerød og et Bjørn Magnussen, eller du ved, et King Gabartis og en Franziska Clausen, giv den gas, ikke? Altså, jeg ved ikke, om det er helt ramt inden for skiven, men det er nok sådan noget lignende her. Der er nok ikke så mange, der tror på. Altså, jeg kender i hvert fald ikke ret mange guldaldermalerier samlere. Nej. Det er min mission. Det er at få det gjort interessant med nogle nye øjne, ikke? Så det ikke bare bliver sådan en old school kunsthistorie, men Min far var landskabsmaler.
Er det rigtigt? Ja. Fedt. Fucking dygtig. Men blev ikke kendt. Nej. Men rigtig Men det er faktisk en hel ting, lige det der, altså landskabsmaleriet i sig selv. Altså, den er der sgu... Der er nogle stykker, der er begyndt at arbejde med det igen, men jeg synes i hvert fald, dyrk det der nordiske. Altså, dyrk vores sådan, den der oldnordiske sådan urskovsting, gå ud i naturen, se hvordan, altså dyrk lyset, altså ikke kun Skansmaler, altså ikke kun Skagen eller Bornholm, men sådan dyrk det der lys, der er på forskellige årstider. Altså sådan, jeg kigger nogle gange min kamerarulle igennem på min telefon med random billeder, jeg har taget hen over året, hvor jeg lige synes, det har været særlig pænt eller et eller andet, men ikke for den der pænhed, men bare der, hvor jeg siger sådan, wow, hvor har vi egentlig et fantastisk land, sådan, altså, selvom der også bare der bliver bygget boliger og industri og alt muligt over det hele, så er der sgu også bare noget sådan jordnært, der stadig er interessant, ikke? Bliv ved med. Hvad var det spørgsmål, var? Så Bjørn, en ting, som du tror på, men ingen andre tror på. Vi har jo lidt været inde på, man kan sige, hele den her intuitionsrevolution. Det er jo i virkeligheden også en ting, som du er bannerfører for. Ja, altså der er jo folk, der tror på det, men der er nok ikke folk, der tror, det er lige så vigtigt, som jeg tror, det er vigtigt. Så ja, det er nok intuitionen, og det åndelige. Ja. I det format, der ikke har noget med religion eller noget fanatisk at gøre. Åndelighed som natur, ikke? Ja. Og som intuition. Det er helt klart intuitionen, der er vigtig, synes jeg, for vores fremtid. Og jeg tror, at man skal... Og jeg synes, at det dukker helt naturligt op. Altså, jeg synes, de nye generationer, altså, de hækler og strikker og går i farverigt tøj, og folk er skoletrætte, og rigtig mange bliver udredt for alle mulige diagnoser. Og altså, i virkeligheden, så bliver det normale, kognitive måde at være til på, bliver mindre og mindre i virkeligheden. Altså, jeg tror i virkeligheden, at vores samfund kommer til at ændre sig sindssygt meget de næste 100 år. Og jeg tror, at der kommer til at være skoler for intuition. Jeg tror, det kommer til at være meget mere fokus på kunst og det kropslige, det sanselige. Altså tilbage til at mærke sig selv i virkeligheden, eller hvad? Ja, men bare de kreative. Jeg tror, de kreative fag kommer til at blive en lige så stor del, eller større del, end dansk og matematik og historie og alle de her forskellige ting, der også er vigtige. Men lige nu, så er det jo det der at blive kunstner, det er sådan noget... Det fremstiller mig som, det er 1 ud af 1 milliard. Men der er jo også en hel branche, og der er jo mange måder at være kunstner på, eller kunstinteresseret på. Så der er jo et eller andet helt skævt i vores skolesystem, hvor vi undertrykker den kreative åre fuldstændig enormt meget. Og det kommer jo bare ned til, at det er dansklæreren, der er billedkunstlærer, for eksempel. Det er jo useriøst. Altså, det vil jo aldrig være mig, der skulle undervise i matematik på en folkeskole. Det har jeg ikke evnerne til. Der vil de få en fucking matematiklærer til. Altså sådan, så det burde vel også være en kunstner, der undervist i billedkunst i skolerne, eller en musiker, der undervist i musik. Altså sådan, så det er sådan, der er et eller andet, der skal justeres, hvor vi igen vi er afkoblet fra den der, fra intuitionen, og fra kunsten, fra det kreative. Så hvis der er en dansklærer, der sidder og lytter med her, så kunne du godt finde på at komme ind og give en undervisning? Ja, det vil jeg nok gerne. Altså, men der var også, efter jeg lavede kunstpsykologien, der var jo flere lærere, som har pitchet. Der var en lærer, der pitchede et fag baseret på min metode til lærerseminaret. Der er gymnasielærer, hvor de har haft 3 uger om min metode i gymnasiet, ikke? Hvor det handlede om at være intuitiv. Ikke? Ja. Så der har været flere, jeg har også blevet kontaktet flere undervisere, som det gør stort indtryk på, og som kan se, det mangler i det der system. Ja. Mine børn skal ikke være en del af det system, det er helt sikkert. Man kan mærke din mission. Ja. Det synes jeg virkelig. Det er fedt. Ja, det er bare det er vigtigt for mig. Jeg kan mærke, at jeg kan gøre en forskel der. Ja. Med kunsten. Ja. Ikke politisk. Eller det der, kunsten er fucking stærk, det er jo det fri udtryk. Så det er faktisk der, at kunsten er så vigtig. Det er der, vi kan, fordi det er der, vi kan lege og være frie. Så det er også der, vi kan blive inspireret. Vi kan ikke rigtig blive inspireret politisk lige nu. Altså, det er ikke... Nogen kan sikkert, ikke? Men det er i hvert fald ikke så troværdigt. Nej, det er ikke så troværdigt. Det er næsten mere troværdigt at blive inspireret gennem kunst, ikke? Jo. Se en god film, høre musik, se på kunst. Altså, så det er vigtigt, at der kommer nogle stemmer der, som på en eller anden måde tager det ansvar. Jeg ser det som et ansvar, 100%. Altså, ja. Enig med det.
Tusind tak, fordi I ville være med i dag. Tak fordi vi Tak fordi du var med. Det var fedt, mand. Ja. Jeg vidste ikke, at vi var Ja. samme... Jeg er født 3. januar 96. Ja, selvfølgelig. Jeg er født 3. januar. Ja. Jeg er født 25. januar det 96. Hvor grineren. Det er sygt nok. Hvor gammel er du, Nicky? Jeg fylder 32 her på søndag. Altså, du er lige... Du er lidt ældre. Lidt ældre, Ja. men jeg 14. december. just around the corner. Det er Ja. inden for den samme... jeg er ikke så stjernetegnstærk i det, men er det inden for samme periode? Er du vandbager eller hvad? Vandmand? Nej, jeg er stenbog. Nå, det er lige før, ja. Sten, ja. Det er Du sådan skifter noget omkring den den der? 21. 22. den skifter. okay. jeg er vandmand. Ja, Ja. jeg skriver det. Griner, ja. Min forlovede er helt sindssyg med det der astrologi. Hun er vild. Ja. Hun har forudset alt muligt sindssyge ting. Det kan jeg fortælle dig en gang. Ja, det glæder jeg Det er til. virkelig, jeg lover jer for, at astrologi er fucking vildt. Ja. Man skal bare ikke slå op i Matrix Press eller se det på DR. Man skal, hvis man dykker ordentligt ind i det, det er virkelig, ja, det er meget, meget spændende. Det kan noget. fedt. Det må blive næste podcast omkring, hvordan det også har formet dig måske. På et eller andet tidspunkt. Ja. Ja. Det hele er jo bare, står jo bare, altså alle stjerner og planeter står på en måde i det sekund, du bliver født. Ja. Så i den måde, verden står til på, påvirker jo dig og din energi og din skæbne. Tror man på i astrologien. Mm. Det er rigtig interessant. Ja, nå fuck det. Men Det skal jeg ikke udtale mig om. Det er Anna, der skal udtale om det. Hun er vild. Men det, tusind tak, gutter. Selv tak. Tak for en fed snak. Selv tak. Det var cool.